Hej hej, jeg er Benny1, og velkommen tilbage til noget Minecraft ind på GonzoCraft. Det her, det er Gonzos helte, eller Gonzo helte, og hvad fanden hedder. Og jeg tænkte, jeg lige vil vise jer, for der er to sådan karakterer, man kan spille som man starter med. Men udover det, så skal man så spare nogle coins op til at unlock nogle heroes. Og jeg tænkte, vi laver sådan en miniserie, hvor vi lige går alle de karakterer igennem, man kan sådan unlocke med coins. Godt, så jeg starter med banditten. Banditten har jeg faktisk ikke prøvet nu. Det er faktisk en af de få, jeg ikke har prøvet nu. Så vi viser med banditten kan denne gang. Han har et træningssværd, han har en bue, han har en pickaxe, og han har noget usynlighed. Okay, det er faktisk meget nice. Okay, det som Gonzos helte og Gonzo helte går ud på, det er, at man har to forskellige hold. Og det her, det er så mit hold. Jeg har aldrig glemt, hvad for en... jeg ved, Dark Side er den... er lysets... Videre. Okay, cool nok. Men det man så starter med, det er, at man starter med at mine for at få nogle coins. Og så kan man bruge de coins på enten at opgradere sit shit, eller du kan bruge den på at sende monstre til det andet hold. Så det andet hold kan man ikke se, men man kan se, hvis de sender monstre ting. Så nu miner vi lidt mere. Jeg vil rigtig gerne have, hvor meget har jeg? Jeg har 500 nu. Så jeg går lige ind og opgraderer min pickaxe, så det bliver sådan en bedre hakke. Så udover det, udover man man miner og får opgraderet sine våben og så videre, så er der nogle monster på vej. Så det her, det er nogen, der anholder sendt. Det er godt, hvad de skal. Okay, der kommer ingen andre hjælper mig, det er ikke så fedt. Ikke godt. Men til gengæld så får jeg så alt XP'en. Det er meget rart. Godt, så udover det, så har man så, du kan se, jeg er level 1 nu nede i bunden i midten. Og når jeg bliver level 4, så kan jeg bruge den første evne. Og der kan jeg så vælge mellem to forskellige evner, og der er så for level 4, 8, 12, 16 og 20. Så når jeg bliver level 4, så kan jeg vælge mellem bedre usynlighed eller giftsvær. Og så sidder man så og tænker, nå, hvis jeg nu bare ved med at... Wow! Der mister vi lige noget liv. Det var ikke godt. Det så går ud på, det er, at ens fjende skal få ens monster til at komme herhen, og så skal man så miste alt sin liv. I kan se, de mørkes magter er 20, og lysets ridder har 19 nu, for det ene af zombien er kommet igennem. Så det gælder simpelthen for mig, eller for os på dem på mit hold, at få sendt så mange monster afsted, at det andet hold ikke kan nå at dræbe dem. Så vi kan lige prøve at få lidt hævn og sende monster afsted. Og så tænker man sikkert, jeg bruger jer... Oh, hvad sker der nu? Og det var okay, mørkes magter mister de sygt meget liv. Shit, man, de kommer ind til 13. Og så tænker man sikkert, okay, hvis jeg bare bruger alle mine penge på at sende en masse monster afsted, er der sådan nogle fordele ved det, og det er der nemlig, fordi for hver monster, man sender afsted, så får man et vis antal income. Jeg skal lige flække den her. Cool. Og I kan se her, at man får for eksempel plus 10 income. Jeg ved så ikke, hvor lang tid der går, før man får... jeg tror faktisk, jeg vinder nu. Shit, men hvis vi allerede vinder. Det er for sindssygt. Men jeg har sendt nogle zombier afsted. Du har ikke råd. Okay, du kan se, at jeg tjener 170. Jeg tager fordelt ud over, hvad hedder det, os alle sammen på mit hold, ikke? Så hvis de sender en masse monster afsted, så får jeg også deres plus income. Der er monstre på vej. Okay, nu er jeg usynlig, eller hvad? Okay, det er lidt forvirrende, det her. Er jeg usynlig, eller hvad? Jeg er usynlig! Og der var ingen, der brugte deres skill der. Ja, okay, nu vandt vi. De har minus 1 i liv. Spillet sluttede. Ja, okay, men lad os lige prøve at tage en runde mere, for det gik godt nok hurtigt. Jeg tror faktisk også lige nu, at der er konkurrence, så det bedste hold, hvis du samler et hold til at spille herinde, så kan du faktisk vinde billetter til GG Festival. Jeg tror, det er 3 billetter eller sådan noget. Så hvis du har et hold på 3, og spille herinde, så do it, man. Do it. Flækker dem. Det flækker dem. You can do nothing here. Nothing. Okay, jeg tror, han klarer den rimelig godt, ham derovre. Zombie opgraderer sin hakke. Det var da rart, var Junge? Man kan sige, at banditten her er den eneste, der både har et svær og en bue. Bum, du. Bum! Bum! Ok,
Kan jeg lige nå at gå level up? Yes, der giver level up. Jeg tror ikke, jeg når at komme helt op til level 20, men jeg kan lige vise, hvad man kan de forskellige levels. Så den første her, i level 4, så kan det med en bedre usynlighed eller giftsvær. Giftsvær tror jeg tager, for det er usynlighed, den er lort. Så når jeg bliver level 8, kan det med en giftpile eller dobbeltpile. Det er meget nice. Level 12, så er det flyvende pile. Der kommer flyvende pile i anden retninger. Det lyder rimelig crazy. Og så snigangreb, hvor jeg kan teleportere mig over til en blok. Og så skade. Den du kigger på skader og fjender. Der hvor du lander. Fuck for nice. Og på level 16, der er det løber hurtigere. Eller koncentration. Hvor jeg kan hurtigere mana. Og level 20, så er det tyveri for hver monster, der kommer ind i fjendens base. Så får du en procentdel af deres guld. Det er faktisk meget nice. Og banditostyr giver dig banditudrustning. På beskytter dig mod skade fra projektiler. Shit. Det er ikke så rart det her. Til gengæld når man dør, så respawner man instant. Bum. Fuck din skov. Ej, det var bare lige før jeg mistede. Jeg døde, man. Shit. Men mørkets magter, de fører, det er ikke så rart. That is not good. Der kommer allerede monster, man. Slap af. Jeg skal opgradere mit liv. Har jeg råd til det? Nej, det har jeg ikke. Fuck, man. Lige til dig. Sådan der, man. Okay, det er 8. Giftpile. Eller dobbeltpile. Jeg tror faktisk, jeg tager giftpile. Så er der 500 monster igen. Der er mange monster. Nu er det kun mig til at beskytte, fordi zombie han er bare nede. Nede i bunden og bare chiller. Åh, det er nice, det giftpil der. Fuck, man. Det er ikke rart, det her. Åh, det går så smidt der. Ja. Ej. Don't. Fuck, man. I'm all alone up here. Der er monster over vej. You don't say. Ej, så er bare sådan små lort nu. Fuck, man. Jeg skal ikke komme igennem. Du går alt for hurtigt, man. Du bevæger sig alt for hurtigt. Hvorfor brænder jeg nu? Don't burn me. Ej, fuck, man. Ej! Ej, fuck, man. Ej, GG, man. GG. Og jeg håber, noget af den her video her, hvis I gjorde, så må I huske at like, og hvis I gerne vil se resten af Gonzos helte, så må I også huske at like. Vi ses meget snart. Hej hej.